Morten. Har du været i fødsel før? Nej, Peter, jeg ved bare, at jeg var i du har kaldet med dig ind i Folketinget med dronningen. Dronningen? Ja. Jeg har været noget. Vi har en dronning. Der er lige for at give forklare ham det her. Jeg ved ikke nu, om vi har en dronning i Danmark. Åh, det tror jeg godt, Peter. Ja, det her, det tror jeg også. En dronning Inge. Ingrid er det torse. Tom McGade, så. Var det ja. Tom McGade, vi har også kunnet... Nå, er det, at du er Merete? Nej, jeg hedder ikke sådan, Peter. Jeg hedder Morten. Gelsen. Endelig var Isabel på tide arbejde. Jeg var for på tide, men jeg vil ikke fortælle mig min hemmelig kone. Nej, bare tag med dem. Nej, det vil ikke, ja, det er hemmeligt. Hemmeligt? Ja. Det ved du også. Er det affæren? Hvad fanden er det her, kigger? Til må det være, hvad hyggeligt det her? Jeg tror, at vi er vi har det god aftes i Kongelunden. Det er Kongelunden. Ja, den er med de her kasser. Det var i god aftes. Og ved Sprogø. Ja. Den er god. Vi kommer altid i bier i Borgvogn. Sådan. Ja. Der kommer altid en sporvogn og en bie til. Det må vi jo så håbe, der gør morgen. Er du rettag? Nej, det er sgu ikke bedre, ja. Så ja, det er fandme godt. Er du? Ja. S bliver stærkt. R bliver svineri. Ræsvineri. Ja. Og S, V bliver svin, ligesom Peter Pallas. Ja, det er jo jeg. Næh. Det ved du godt. Næh. Nej, det ved jeg ikke, så. Du er socialdemokrat. Ja. Nej. Stærk arbejde. Nej. Stærk ud med Per Pernalder. Jeg kan ved overhovedet ikke finde ud af et skidt arbejde. Jeg har fundet mig et pænt arbejde. Hvor er det? Jeg ser Pas Børn. Ha, jeg har det Pas Børn. Ha, gør det ikke, at jeg kan tage på dem. Ja, jeg har fundet anden. Så er hun med dem, med hånden. Med, nu er I jo blevet 18 år. Ja. Skal I så snart ud og bo for jer selv? Ja, han er ikke mig. Sådan det. Sådan er det. Ja, Per, jeg er ikke ret med, at du skal sidde og høre om mit navn. Altså, jeg bor sådan en dame. Kan du ikke skrive aldrig sidde på? Det er, du passer dig selv. Og jeg er sammen med Nick. Bor du sammen med en dame? Det skal jeg. Når du skal? Ja. Peter, det er ikke noget, jeg skal. Jeg er ikke noget, hvad sagde jeg før? Okay, Peter. Du vil gerne bo sammen med din kæreste? Ja. Men det skal ikke være lige det første par år, eller hvad? Nej. Nej. Jeg vil faktisk fandme færdig med i miljøet først. Hvad med dig, Morten? Skal du flytte i bofællesskab? Ja, det siger jeg, små. Okay, det må vi selv tage ud, hva'? Jeg bare siger ud, du ved. Og vi kan ud og finde et eller andet sted, jeg kan være. Ja. Og et eller andet sted, at få arbejde et eller andet sted. Jeg er overfærdeligt vigtigt ud, hvis Per er. Ja, så hold det ved. Så smager jeg noget, tror jeg. Ja, det lød som om, hvor nogen der smager med. det er nok en pige. Altså, ikke det pige her, det er en anden en. Men Morten, hvornår skal du så flytte hjemmefra? Ved du det? Jeg bliver 21. Når du bliver 21? Ja. det vil sige, at jeg skal. Vil du helst selv blive boende hjemme? Ja,
Det er faktisk det. Mor og far har faktisk mødt hende om mig 21, faktisk. Det har... Nej, det har faktisk... Det er ikke en mødt hende om mig mere. Jeg er 18, så er jeg til at mødt hende. Ja, du er myndig. Ja. Ja. Men det var hvad det er for noget? Altså, det er ikke lige forklare, hvad det er for noget. Det kan du gøre. Kan jeg ikke, få det til. Når man er myndig, det er, at når man er, så er man jo blevet voksen. Så må man selv bestemme. Nå. Ja, det. Ja. Seriens tredje program, Ikke Helt Gak, får du næste løb. En rabat bare. Ej, Peter, jeg skal hjem, Peter. Jeg skal holde fest. Ja! Og holde... Ja, du er vanvittig. De to, de går hjem. De har en hård dag forude. Ja, det har de. Ja. Jeg følger bare med hjem og får en barn. Nej. Og hård, hård. Der kommer sporten for sportens verden. For morgen. Her har vi næsten med sporten. Ja, så sport for i verden. Det ligger over ved England, og i Sverige kigge midt i kamp. Det ser på skade. Under kampen mellem Leeds vandt 2-0 over Chelsea. Og vi skal videre med musikken. Peter, han er ved at finde det næste nummer. Så her kommer Peter. Ja, men Peter var ikke her end sidst. Men jeg er op at sige, hvem der spiller det er. Donners nummer her. Vågn op i nat. Søren Jensen, så kører anden halvleg. Hvad er halvleg her? Anden halvleg, så er vi snart klar til tredje. Skal du, er nogen, der skal have fyldt glassen op, inden vi starter? Nej, tak. Nej, tak. Vi holder her. Peter Pelland. Nu lover jeg ikke mig. Og heller ikke mig. Lige mere til stærk lakrids og stærk mad. Og pæk. Det holder vi. Ja, og nu ikke noget om kvinder. Nej, på hånden heller. Gider vi snakke om kvinder? Nej. Det er dejligt. Det vil holde, kun holde til dig. Nej, nu holder jeg mig sgu. Kom nu, Peter. Det vil jeg også sige, det bliver... Ulf! Umiddelbart oplysninger. Oplysninger? Nej, ikke. Men har I... Er der noget med kvinder, vi skal snakke om? Nej, helt sikkert ikke. Nej. Det er ikke fandme mandet, hva'? Se en mand igen. Hvad så? Jeg kan godt høre om natur og kranjord. Og ved I, hvad jeg godt vil snakke om? Det er om... Små prøver. Små børn. Det går jeg altså ikke. Det er ikke høre. Nej, små børn. Nej. Det er også børn. Nej.